Nu sidder vi her i spænding på Hotel Scandicon. Mor, det var din tekst, der har været svært at sige, altså sådan en egen ord. Så jeg har bare skrevet en tekst på det. Men det er bedst, når jeg udfører mig på det. Vi kan godt lade sådan på et video, vi gør. Jo, fuck, okay. Hvis jeg kopierer alt, så vil jeg gøre det. For du har givet mig alt som et tændt lys i mørke. For du viser vejen, du er den bedste for mig. Det er ikke din fejl, at jeg valgte at gå den anden vej. For du er den eneste, der virkelig passer på mig. Selv de stunder, hvor jeg på gang valgte at dumme mig. Men det var ikke let, det følte jeg selv. Men du fik mig til at tage skridt og komme ud af alt det slemme. Jeg elsker dig, hvad ellers kan jeg sige? Du giver en livsmelodi på det beat. For det er den eneste måde, jeg rigtig kan sige, hvad og hvordan jeg føler indeni. For den hitrende juvel, der gør folk blive ved at smile. Og jeg vil se op til de tider og ikke kigge ned. Når jeg virkelig lytter, men du lærte mig at holde hovedet højt og komme videre. Må jeg lytte til dine ord, men lyt nu på, hvad jeg siger. For du har været der fra starten, jeg er så lykkelig taknemmelig. Er så ked af, hvis jeg har såret dig indvendig. Men jeg retter op som en vinder, hvis det er glæd for de tår, som der triller på dine kinder. For du har været der fra starten, jeg er så lykkelig taknemmelig. Er så ked af, hvis jeg har såret dig indvendig. Men jeg retter op som en vinder, hvis det er glæd for de tår, som der triller på dine kinder. Lykke med dagen. Hvad er kunstnernavnet? Maddie G. Hvor meget? Maddie G.